Det vi skal have bevist er, at fordoblingskonstanten, hvis funktionen og forskellen ser sådan her ud, der passer. Forskellen for en eksponentiel funktion, den ser sådan her ud, og afhængig af, om den er voksen eller aftagende, skal A for at være voksne være over 1, som vi kan se herovre, der er en voksne, og for at være aftagende, altså gå ned, så skal A være under 1, men over 0. Som vi kan se herovre, så hver gang man går T2 ud af x-aksen, altså fordoblingskonstanten, bliver y dobbelt så stor. Og forskellen på det, hvis det nu skulle være aftagende, så hver gang vi gik t en halv, altså halveringskonstanten ud af x-aksen, vil y blive det halve. Fordoblingskonstanten bruger vi formlen 2y0 er lige med b gange ax0 plus t2, hvilket vil svare til ax0 gange t at2. Og der har vi så sat ind hernede, og da b gange ax0 svarer til y0, kan vi så sætte ind hernede, og da y0 er på begge sider, kan vi så fjerne y0, så det bliver til 2 lige med at2. For at finde fordoblingskonstanten skal man så bruge logaritmereglen, og det er så logaritmen af 2, det er så det samme som logaritmen af a i t2. Og fordi t2 står i potens, så kan det så logges ned, så det står væk fra logaritmen af a. Det bliver logaritmen af 2 er lige med t2 gange med logaritmen af a. Hvilket betyder, at for at finde t2 er man så nødt til at dividere logaritmen af 2 med logaritmen af a, som er blevet gjort her for at finde t2. Det er så, hvis man skal finde fordoblingskonstanten. Hvis man skal finde halveringskonstanten, så dividerer man med logaritmen halv med logaritmen af a for at finde t en halv. Og a det kan aldrig være 0, fordi et tal det kan ikke divideres med 0. Så sådan har vi bevist den her formel. T2 er lige med logaritmen af 2 divideret med logaritmen af a.